Jamen, jeg elsker det job her. Nu skal I prøve at se her. En grubelæret. Den ligger op i Hjerm kalkgruppe. Der er altid 8 grader og 99% luftfugtighed. Det er ekstremt godt at lave ost i. Det her det er en af vores suverænt bedst sælgende ost, der har været der i mange år. Fordi det her er ikke en danbo, det er en elbo. Og en elbo udmærker sig ved, at man kommer lidt ekstra fløde i mælken. Og så lige når man laver osten, så presser man en masse valle ud. Den smager meget af ost, men bliver aldrig stærk. Så derfor er det sådan en god universal en. Det er næsten en af de oste, jeg aldrig behøver at smage. Nu gør jeg det for jeres skyld, fordi jeg spiser den mere eller mindre 2-3 gange om ugen, den her. Ej. Jamen, jeg elsker det job her. Ja. Så det her det er jo smagen af søndag morgen, hvor man har god tid til at sidde og nyde sin morgenmad. Ej, hvor er den lækker. Det er ikke mærkeligt, den er meget populær. Meget sådan fast i det, kompakt. Ikke en hård ost, men virkelig noget helt andet end danbost. Virkelig en kvalitetsost fra Thisted.